Hej, jeg hedder Frank, og jeg arbejder i Designer også. Er du på udkig efter et webhotel, hvor at der, som er sikkert, hvor der er god service, hvor du har en personlig kontakt, så er du kommet til det rigtige sted. Vi har flere forskellige ting, som vi tilbyder, som ikke særlig mange tilbyder. Nummer et, så tilbyder vi noget, at vi kalder aktiv beskyttelse mod hacker. Og det vil sige, at hvis du bliver hacket, jamen så hjælper vi dig med at smide hackerne ud. Vi holder dit CMS-system opdateret, så du har altid et CMS-system, som er opdateret til seneste version, og det er med til at gøre, at hackerne de bliver holdt fra porten. Så har vi selvfølgelig et dagligt backup, det er jo også rigtig vigtigt, og at vi hele tiden sikrer dine data, det gør vi om natten, mens vi alle sammen lægger os over, så sikrer vi dine data mod hackerangreb. Så har vi en rigtig god oppetid. 99,5% oppetid, hvor at sitet er oppe, og så hvis du har brug for de her ting, hvis du har brug for et sikkert webhotel, hvor at der er personlige mennesker her bagved dig, som du kan ringe og snakke med, og som hjælper dig, og som beskytter dig, og som er interesseret i, at din virksomhed skal hænge sammen hele tiden, så book dit webhotel her. Og du kan udfylde kontaktformularen nedenfor, og så vender vi tilbage til dig med det samme, og giver dig alt den support, som du har behov for, og sørger for, at du får det fedeste webhotel og får en fed oplevelse.